Jeg lovede jo, at jeg havde solgt vores kælke, så vi får nogle nye kælke. Ja. Jeg købte dem på nettet. Nej. Af to drenge, der hedder Mika og Tobias, så de kommer her. Joachim. Hej. Hej. Er det ikke genialt? Hej. Hej, Mika og Tobias. Er der nogen, der sagde kælke? Hey, hvor er det dejligt, Simon. Du fik hey, drengene. Og det er til dig, den her Martin. Nu er der mere kælk. Ej, hvor er det godt. Ej. I havde lige sådan nogle stående på nettet, jeg kunne købe af. Ja, ja. Det var dejligt. Ja. Sæt jer ned. Tak skal du have. Tak for det. Stil dem de her. Den skal vi næsten have en tur på bagefter. Ja, det skal vi. Vi skal ud og kælke til hende. Alt det sne, der er. Drenge, har I nogensinde lavet et viralt hit egentlig? Sjovt, du spørger. Ja, det har vi faktisk. Har vi. Nå, okay. Ja. Hvad handlede den om? Det handler om mælk, sådan noget med, at vi ikke har mere mælk og sådan noget. Nej, gjorde det? Ja. Ja, ja. Ej, den skal vi se, Jorgen. Ja. Jamen, vi skal, er I inspireret af Martin? Nå, altså, ja. Det startede jo med, at vi hørte jeres virale hit, det der, ikke mere kælk. Den med kælken. Ja, ja, ja. Jeg altså, håber, I får mange kliks på den ja. Mælk, for det er sjovt, at I mælk minder om kælk, og så, ja, jamen, så tager det, I det. Det er jo sådan en ting, bliver til. Det har vi slet ikke tænkt på. Nej. Det er bare, fordi vi, der er ret mange allerede nu, der har set vores. Ja, ja, altså, den gik viralt. Vores, der er 2.000, tror jeg, der har set. 4 millioner nu. 4 millioner, tror jeg. 4? Er den kommet op? Ja, det er meget. den er eksploderet. Så overhælder jeg snart. Ja, ja, det tror jeg, der skal passe på. Jeg tror, vi har overhældet. Den, ja, Martin. Den er løbet meget hurtigt, er den ikke det? Jo, er det er den. Det er virkelig løbet hurtigt, der. Ja. Ja. Den skal I næsten gå ind og se. Den hedder Ikke Mere Mælk. Der er ingen helvede til at spørge. Det er jo gået sindssygt hurtigt for jer to. I har fået 4 millioner views på Ikke Mere Mælk. Ja. Hvordan er det at gå ned ad gaden for tiden? Jo. Det er sjovt. Det er mærkeligt, at alle opdager os ja. Og peger på os. Er der nogen, er der fans, der sender mælk til jer, eller hvordan er det med det? Det er ikke lige sådan, helt sådan, det fungerer. Okay. Nej, ikke helt. Sender varme hilsner ja. Og hjerter. Okay, nå. Er de på pigefronten også? Ja. Nå. De elsker mælk. De elsker mælk. Ja. De elsker mælk. Jeg er lige spændt, nu har I jo lavet mælk. Ja. Og efter Martin og jeres kælke. Ja, den her kælke. Hvad bliver det næste? Fordi Martin har noget pipeline, det vil vi tage ikke afsløre. Lad være med at sige det til dem, for guds skyld. Ja, det, har I et jeres næste hit? Hvad bliver? Det gider vi ikke sige til jer, så. Nå, okay. Jamen, så siger vi vores. Altså, vi kunne. Joachim siger det. Må vi høre? Jamen, det er jo, ikke mere sæl. Stof. Stof, ja. Stof. Ikke mere stof. Det har vi tænkt på. Havde I tænkt på den? Ja. Altså stof som i stof. Ja, ja, ja. Ja. Hvor mærkeligt. Ikke stoffer. Det der. Nej, ikke flere stoffer. Mere stof. Ikke mere stof. Off. Er det ikke sammen? Det er en anden melodi, jo. Det er et helt andet sidste. Ikke mere stof. Jeg glæder mig til jeres næste hit, lige efter Martin og jeg. Og tillykke med det. Ja, tillykke med det. Det har virkelig været en stor. Det er fandme en sjov video, I lavede. Ja, den er rigtig sjov. I lige måde. Jeg tænker, vi skal sende jer rigtig godt af scenen. Og det gør vi jo ved at lave den dans, vi alle fire har lavet. Ja, den vi alle har lavet. Rejser, så lad os prøve det. Skal vi prøve det? Jo. Er I klar? På kælken, der står lige. Ja, I kan nok bedst. 1, 2, 3, 4. Det er løgn, der er ikke mere kælk. Kælk. Ikke mere kælk. Okay, så. Ikke mere. Så holder vi en pause. Der er ikke mere kælk. Ikke mere kælk. Det var fint. Det var fint. Fantastisk. Jo, tak for det. Tusind tak fordi I kom, og tak for, at jeg må købe kælkene. Ja, det var så lidt. Sådan de her drengene. Ja. Vi ses. Du overfører bare på MobilePay. Ja, vi er MobilePay. Yes.